Tunge vægtstænger og armbøjninger på gulvet lyder umiddelbart ikke behageligt, men flere og flere bornholmere vælger at kaste sig over disse discipliner i den noget gammeldags træningsform, der går under navnet CrossFit. Det ser hårdt ud, og det er det også. Alle muskler på arbejde, når Joachim Møller og Gry Jansen mødes til sporten CrossFit i Rønne. Jeg har det rigtig godt. Det var rigtig hårdt, men det giver god energi. Jeg føler virkelig, at jeg har presset mig så meget, så jeg er et helt nyt menneske, når jeg går ud derfra. Og den energi gør, at de gang på gang vender tilbage til det grå gummigulv i Rønne Syd. For at kaste vægtstænger på 30-40 kilo op i vejret og stå på hovedet, indtil armene begynder at syre. Den er hård på den måde, at man ved, hvad man skal igennem, men man giver selvfølgelig gas fra starten af, og så falder tempoet lidt, men man bliver ved, indtil man ikke kan mere. Joachim og Gry har været faste deltagere til CrossFit-timerne, siden holdet startede i oktober. CrossFit er et koncept, der startede langt uden for Bornholms grænser, nemlig som en del af den amerikanske hærs træningsprogrammer. Hver gang deltagerne mødes, skal de lave nye øvelser. Til timen her skal de for eksempel løfte vægte og lave mave- og armbøjninger. Det er jo ikke kun sved på panden og en masse muskler. Det er jo netop den der mentale indstilling til, at man skal igennem det. Man presser sig selv så mentalt, at man kan ikke lade være med at ville igennem det. Så selvom den intensive træning kun tager omkring 20 minutter, så er der altså også et mentalt bjerg, der skal bestiges. Det var instruktøren Alexander Dick, der sammen med kæresten tog den mentale og fysiske udfordring med til Bornholm. Man er gået tilbage til nogle gamle standarder. Altså, vi laver løft, vi slår på bildæk, vi klatrer i reb, vi løfter ting op fra gulvet, og det kan være kettlebells, det kan være stænger. Og der er bare et eller andet over det her. Det er lidt råt, og det er rigtig hårdt, og det er super godt. Det giver en rigtig god fedtforbrænding. Og det er netop de simple redskaber som vægtstænger, dæk og masser af mave- og armbøjninger på det svedige gulv, der tiltaler Joachim Møller. Jeg synes, det er motiverende, at det er nogle enkelte ting, som man faktisk kan købe for nogle billige penge eller lave selv, og så træne på egen hånd, i stedet for de maskiner, som er her i centret. De kan man jo kun træne én ting med, kan man sige. Og spørger man en ekspert, der er vant til at se på, hvordan folks vaner og adfærd ændrer sig i samfundet, er det heller ikke overraskende, at flere og flere kaster sig ud i den hårde og rå træningsform. Altså man tager fat i nogle metalstænger og nogle kugler og nogle vægtskiver og sådan noget, hvor en almindelig fitnessmaskine nu om dagen, den er sådan på størrelse med sådan en lille rumstation af programmer og elektronik og alt sådan noget. Og der er det her sådan et modstykke til det, altså tilbage til noget oprindeligt og noget autentisk, man umiddelbart kan se, hvordan det fungerer, og også dermed umiddelbart kan forstå, hvorfor det er så virkningsfuldt. Gry og Joachim synes, at den autentiske træningsform har givet dem stærkere overarm og flere kilo på vægtstængerne. Men derudover har der også været en ekstra gevinst. Så går du ind og bare er en del af et team, hvor det er okay at råbe og svede og være presset. Og det har gjort, at vi har fået et specielt sammenhold. Vi spiser sammen. Et par gange om måneden tager vi ud og spiser sammen, og vi skriver rigtig meget sammen. Vi er nogle piger, der også ses rigtig meget, og jeg kan også fornemme, at drengene har fået et rigtig stærkt sammenhold. Og instruktøren, som har dyrket sporten i flere år, har oplevet det fællesskab rundt omkring i hele verden. Jeg har selv oplevet, at man kommer med en trøje, hvor der står CrossFit på i en lufthavn, så vil der altid være en, der lige skal hen. Hey, hvor kommer du fra? Hvilken CrossFit-boks træner du i? Og hvad er din tid på den og den øvelse, eller den og den workout? Og det er noget fælles. Alle ved, hvad det drejer sig om. Selvom Gry, Joachim og de andre deltagere nu kan slippe vægtstængerne og er færdige med at stå på hænder, har instruktøren en dessert i ærmet, som han kalder det. Ned på gulvet i bedste CrossFit-stil. Hvis man har lyst til at prøve kræfter med CrossFit, kan man kontakte Sundhedscenter Bornholm eller Wellness Club.